Det var et af de bedre. Nikolaj og jeg, vi har det med at prøve det her klap, og vi ved ikke, hvorfor vi gør det, men vi gør det bare. Men velkommen til dig, Benjamin. Tak. Og vi har jo faktisk antastet dig på dit kontor, så velkommen til os måske også. Jamen, velkommen til Nordjylland. Jamen, det er fantastisk. Vi har jo været på Jyllandsturné, og så får vi også slutte af her i Nordens Paris. Og jeg hører, I skal længere nordpå. Vi skal faktisk længere nordpå, og så lidt smut ned igen. Men fedt er det uanset hvad. Og vi har jo haft dig lidt i sigtekornet længe faktisk. Vi har jo en fælles god bekendt her, vores allesammens yndlingspsykolog. Nemlig Peter. Ja. Psykolog Peter. Psykolog Peter. Shout-out til Labeless for lige at facilitere det her videosetup. Det er Labeless studie, vi sidder i simpelthen. Det er det faktisk. Ja. Og ikke nok med, at vi besøger dig, så har vi faktisk også en lille værtsgave med til dig. Så, det er altså, det er ikke alle, der har fået sådan en her. Det er ikke alle, der har fået sådan en her. Nej, det er... Hvorfor fanden har I ikke købt den hos mig? Ja, Ja, det er godt spørgsmål. Og det er faktisk god kvalitet, synes jeg. God kvalitet. Ja, men det kan være, vi skal Næste over, gang, så må I jo... Og så ligger der faktisk også en gave ned i til dig. Okay. Ja. Det er jo ligesom en punkt. Den kommer jo ikke uden noget. Fordi vi ved, du elsker de gyldne måger. McDonald's. Kan vi lige få den på kamera? Det er... Sådan. Det er stærkt, det her. Der ligger noget kaffe til dig der, eller hvad end du har lyst til. En Big Mac-menu. Ja, Yep. Big Mac-menu. Det burde der være råd til. Det kan jeg huske, du skrev, og så tænker jeg, det er lidt tidligt her om morgenen, og lige sving forbi de gyldne. Ja, ej, det er stærkt. Altså, jeg sad og tænkte på, det minder også lidt om sådan et credit card, et debit card. Jeg kan ikke overtrække på det, eller det kører I ikke med. Det kan ikke nu. I kører ikke med overtræk. Vi har jo kun virtuelle kort, så for at kunne have et fysisk kort med, tænkte vi, det var det bedste, vi kunne komme med. Det kunne være fedt, hvis man kunne få den ind i Apple Pay, sådan et gavekort. Ja, var Mac'en-kortet. Ja. Det er stærkt. Tak. Jamen, det er også der takker. Og jeg tænker, det kunne være fedt at starte lidt med sådan lidt origin og sådan lidt dig. Altså, jeg startede i marketinggamet, han har sagt, i 2018, og der føler jeg allerede der var du ligesom en konstant, når vi sad og kiggede pestilens. En pestilens inden for e-handel, og du startede faktisk en 4-5 år før nærmest. Så sådan, hvem var du før t-shirten, og hvad foranledede ligesom, at du begyndte det i sin tid? Jamen sådan helt, altså jeg har, nu har vi jo drevet det her i et par år efterhånden. 10 år faktisk, tror jeg, i år måske. Ja, deromkring. Vi går ikke så meget op i, vi er ikke så højtidelige. Så jeg ved faktisk det, men det skal nok passe. Men inden det der havde jeg et tøjmærke, hvor jeg solgte t-shirts med print på, så jeg har altid ligesom været i tekstilbranchen, hvis man kan sige det sådan, og min interesse for tøj startede, da jeg gik i 6. og 7. klasse, hvor jeg fik job på et lager som fejedreng hos nogen, der hedder Street Ammo, som holdt til her i Aalborg også. En ret stor streetwear hjemmeside, som blev Mark, der havde det solgt til nogle amerikanere, og senere hen købte det tilbage igen og så videre. Men han startede ligesom den der interesse for tøj for mig. Og der startede jeg med at lave et tøjmærke med primært et t-shirt brand med tryk på. Og det hjalp han med at købe mine kollektioner og så videre, sælge det i hans butikker. Så da jeg så skulle begynde at scale det, så skulle jeg så ligesom, så for at få råd til t-shirts med tryk på, begyndte jeg at sælge t-shirts uden tryk på. Og det var der t-shirten begyndte. Og så tog den ene dag den anden, og lige pludselig solgte jeg flere t-shirts uden print, end jeg solgte med print. Og så har jeg sådan, hvorfor fanden skal jeg blive ved med at printe på t-shirts? Så det var sådan t-shirten startede. Okay, helt sådan step by step. Jeg startede den klassiske historie på min storebrors loftrum. Fik lejet en bitte kælder her i Aalborg også, hvor jeg solgte tingene fra. Og så er tiden bare gået. Okay. Sjovt. Der skete jo noget med t-shirts dengang. Vi gik jo også, da vi voksede op, så var det jo print, ikke? Og så lige pludselig så blev det basis. Så blev det populært at ikke have noget print. Så. Ja. Jamen, jeg tror unge mennesker eller unge fyre har altid og vil altid have en eller anden drøm om, på et tidspunkt så vil man enten være professionel fodboldspiller, rapper, eller have sit eget tøjmærke. Ja. Og den ting der, tror jeg stadig er blandt ungdommen. Ja. Og de unge der, når man fejrer ud af folkeskolen og ud af gym der. Så den tror jeg altid har været der. Ja. Og så er det gået slag i slag siden. Det er noget med, at du starter med at købe nogle enkelte t-shirts hjem, får solgt dem, råd til nyt varelager, og så lige så stille, så er I til den konglomerat, I er i dag et eller andet sted. Ja, altså det jeg har startet med at købe 20. Vi har inde på vores... Normalt så plejer jeg egentlig at sige, hvis du har behov for at skrive det på væggen, så findes det ikke. Ellers så er det fordi det ikke findes. Men det findes godt nok. Ja. Der er vi inde på vores kontor. Der har vi skrevet 20 t-shirts på. Det er egentlig fordi det startede med 20 t-shirts. Og så solgte vi dem, så kunne vi købe 30 t-shirts. Så kunne vi købe 40, så solgte vi de 40, så kunne vi købe 60. Og så blev det sådan er det egentlig gået step by step. Og vi er egentlig, jeg ved ikke om vi er en af de eneste få, der er selvfølgelig mange, der også har gjort det, men der er langt mellem snapsen efterhånden, også i den tid her, vi er i nu, hvor at
vi har gjort det selv. Vi har ikke haft nogen investorer med. Vi har ligesom gjort det selv, step by step. Ja, bootstrap hele vejen. Ja. Og det... Vi kunne måske godt have gjort det 5 år hurtigere ved at gøre det andet, men så har vi også gjort det selv. Og det er en god historie, når vi skal fortælle til vores børnebørn en dag. Forhåbentlig. Nu, den er jo ikke færdig endnu. Den er ikke skrevet færdig endnu, historien. Men, lidt senere kommer vi også ind på noget der. I har et meget skarpt prispunkt, altså I sælger dem til en fornuftig pris. Og det tænker jeg, det har jo også noget med volumen, og det man kan købe stort ind og sådan noget. Det har I jo gjort fra day one, som jeg kunne umiddelbart få et indtryk af. Ja, og det har også været vores inderste. Der er jeg jo bare en fucking bølas. Altså... Og jeg har en eller anden drøm om, jeg gerne vil skabe tøjbranchens svar på Jysk Sengetøjslager. Det er bare ikke særlig fedt at sige, når man sælger modeprodukter. Og, altså sådan, det lyder sgu lige lidt for... men det er sådan det vi gerne vil. Altså vi skal være den gode handel. Altså det skal være god kvalitet. Vi er ikke high-end fashion som H&M er, som Zara er. Så altså lidt mere high-end, men lave priser. Der er vi lidt mere sådan... Nosen, vi er lidt den der midter, altså det der fundament man kan regne med, og det er stadig det har været vores fokus hele tiden. Det er fedt du siger Jysk og Lars Larsen, for vi vil også rigtig gerne spørge dig lidt ind til den profil du også et eller andet sted har skabt omkring dig selv og det brand. Det kommer vi tilbage til senere. Jeg tænker, at vi skal høre lidt omkring også bare sådan dagligdagen, sådan, hvordan du strukturerer din hverdag. Altså, du er en travl mand, ved vi. Du flyver rundt. Og følger med på TikTok'en, så hele tiden. Der er du i hvert fald frem og tilbage. Nej, jamen, så er det annoncer ikke. Vi får i hvert fald en helvedes masse t-shirt. Vi er gode til at bruge penge. Ja. Prøv lige at sætte på ord på, hvordan du strukturerer din hverdag. Sådan, hvad du driver Bixen. Og din rolle i virkeligheden i dag, hvordan ser det ud? Ja. Jamen, altså hemmeligheden, det er, at jeg er det mest ustrukturerede menneske, der kan gå på 2 ben. Så jeg har ikke en eller anden... Jeg arbejder rigtig, rigtig meget, og kan også godt lide det. Så jeg er ikke en af dem der, som arbejder hen imod at have en 4-dages arbejdsuge. Så jeg kan godt lide at arbejde, og jeg kan godt lide at bruge tid på office. Jeg kan godt lide de sene timer, hvor jeg får lov til at sidde alene. Ja. Og så har vi har et meget lille team, virkelig skåret ned på vores medarbejderstab over de sidste års tid. Og så har vi gået meget mere og investeret meget mere i det her altså AI og automations af vores forskellige interne operationsopgaver i driften. Så har jeg Joachim, som sidder som CFO her. Han styrer ligesom alle finanserne og giver mig de tal, som vi skal. Så har jeg en VA, som sidder, altså en virtual assistant, som sidder remote, som hjælper med at klargøre tal og lave rapporter og lave analyser for mig og så videre. Så det kan for eksempel være, at nu skulle vi finde ud af, jeg vil gerne have at vide, om der var en tendens i hvilke byer i Tyskland, der havde mest retur. Yes. Så går hun ind og analyserer på det, og så inden jeg går hjem om aftenen, så har jeg lavet sådan nogle lavkagediagrammer over hvordan det er. Så bruger jeg det så i vores marketingstarget. Når vi bruger så mange penge, så er det ret fedt at vide, hvorhen vi skal placere dem. Så har jeg en ansat også, Mathilde, som hjælper meget til i marketing, og vi har nogle opgaver sammen, hvor hun så hjælper. Hun er rigtig struktureret og god til at få tingene til at gå op, og hun hjælper så med det. Ja, fedt. Og hjælper også meget til med content og planlægning og så videre. Fordi vi er også når vi bruger så mange penge, så skal vi hele tiden nyt content. Og det er en kæmpe udfordring for mig at lave nyt content, når jeg ikke kan finde ud af at holde struktur. Ja. Det lyder som et godt setup. Og Lean Machine, det er jo blevet meget populært også. Ja, altså. Og så er der jo selvfølgelig også en masse andre også. Ja, det er jo ikke fordi vi kun er, nu nævnte jeg bare de 3. Hvordan gør du med sådan nysgerrighed for den her VA, du bruger? Fordi jeg hører mange i udlandet, hvor de taler engelsk i dagligdagen, så er det lettere måske at finde en international VA. Der er mange i Filippinerne, ved jeg, som bruger VA der. Er det en dansk en, du har, eller er det en fra udlandet? Og hvordan gør man sådan praktisk? Hvor findes den en? Ja, vi har... det er ikke en dansk, det er en, der sidder remote i udlandet. Men så har vi også en tysker ansat, der sidder i vores kundeservice og håndterer tyske anvendelser. Hun bor i Egypten, men er tysker. Julia er egyptisk gift og bor i Cairo. Hvis du ringer ind til os, så personen, der tager telefonen, sidder heller ikke her. Men det er en, der så selvfølgelig er ansat, som sidder i Danmark, men som så sidder derhjemme og arbejder. Og den her... For det første, så kan vi tilbyde et attraktivt job, som passer til et specifikt ansøgersegment, så det er et perfekt studiejob. I stedet for at skal møde ind på et kontor for at arbejde 3 timer, så kan de tage telefonen derhjemme, mens de sidder i pausen af projektet. Så det er den måde, vi prøver at bygge og drive forretningen, uden at gå på kompromis med vores DNA. Og vi har jo også sådan en slags virksomhedskultur, som vi skal værne om.
Men jeg synes, det er nemmere at præge, og det er nemmere ligesom at lave den kultur, når vi ikke er så mange. Ja. Klar. Og så er det kulturen, den bliver gennemsyret af det, og jeg tror også, det er det, der er forskellen på os. Nu sammenligner jeg med nogle af de helt store, men som skal have deres skide isbjerg, og hvad fanden de ellers tænker på væggene, hvor der står, at hos os er det teamwork, godt humør, og hvad fanden de ellers kan, høj fagligt. Sådan noget pis, det skal ikke hænge på vores væg her. Altså, det skal fucking sidde. Det skal være i folks knogler. Og det er lettere, når man er små, helt sikkert. Ja. Nu kommer du lidt ind på sådan dagligdagen, og vi skal også snakke om virksomheden, men for uden besøget på de gyldne måger, hvad er så yndlingstidspunkt? Og nu siger du, at du godt lide at sidde om aftenen, når du er lidt mørkt og lidt stille. Hvad er drømmetidspunktet på sådan en dag som i dag? Jamen, det var da I kom. Hold op. Sådan. Det var gavekortet, ikke? Ja, gavekortet var det. Ej, jamen det ved jeg sgu ikke, altså drømme. Altså jeg tror lidt, selvfølgelig skal man vide, hvad der motiverer en og giver en god energi, men det kan også godt blive lidt for fluffy og lidt for floskel. Ja, altså jeg tror, det er ikke alting, man skal tænke så meget over. Der prøver jeg lidt på bare og hvad skal man sige, det er ikke sådan noget, jeg sidder og glæder mig til at komme hjem og lægge benene op på sofaen, og jeg glæder mig heller ikke til weekenderne. Jeg glæder mig lige så meget til mandag og tirsdag. Det har jeg jo altid haft som det absolut ypperste mål for alle arbejdere, om selvstændige eller ansat, det er, at man ikke nødvendigvis kæmper sig frem for at nå til fredag, kæmper sig frem til at nå til en ferie. Ja, men det er en idiot, hvis du bytter fem dårlige dage for 2 gode. Altså, det er jo det verdens dårligste handel, du kan lave. Helt vildt. Men vi kunne godt tænke os at få et kig under kølerhjelmen. Nu så vi jo på TikTok'en, at de får stadig mellem 25-100 paller ind om dagen, og der kommer en masse varer ind. Kan du ikke? Ikke alle dage. Nej, klart. Men kan du ikke prøve at sætte nogle sådan tal på? Altså, nu har vi sagt lidt om, hvor mange I er, og sådan, hvad med omsætning, AOV, eller hvad end vi kan svinge om og så fede ting. Hvad vil I gerne vide? Jamen, nu har vi hørt lidt, hvor mange der er. Hvor meget omsætter I for? Kan vi sætte dem? Jamen altså, vi omsætter for plus 200. Hold da op. Ja. Og hvad er sådan en gennemsnitlig købsordre, hvis I har sådan et tal? Nu ved jeg godt, du bliver det er meget forskelligt. På landet også og sådan noget, ikke? Ja, det er meget forskelligt, og det kommer også an på sæsonen, fordi så i foråret sælger vi ret mange jakkesæt. Og nu sælger vi ret mange shorts. Til vinter sælger vi mange vinterjakker, så der er nogle forskellige faktorer, der påvirker vores basket size. Den måde, vi har valgt at drive forretning på, der er vi en meget prisfølsom forretning. Og vi har investeret massivt i vores vækst, og vanvittigt meget i vores lager og i vores interne systemer, som forhåbentlig skal gøre fremtiden lys for os. Nu nævner du det der med, at I har lidt variation hen over året, og lige nu sælger I shorts. Om vinteren sælger I noget, der er lidt tykkere stof. Hvordan, det er jo også bevidst, nu hedder I T-shoppen, men I har jo mange forskellige produkter. Har det været sådan et bevidst valg? Der er noget til hver sæsonagtigt. Det har været det dummeste navn, man kunne finde på til en hjemmeside. Men I har trods alt nogle produkter nu, der dækker ind hele året rundt. Ja. Har det været sådan en bevidst strategi at sikre, at I har produkter til hele året, eller hvordan er det blevet? Ja, min tanke med T-shoppen dengang, det var, at så havde man T-shoppen, så kunne man lave pants-shoppen, så kunne man lave hoodie-shoppen og så videre. Ja. Men det var før man kendte til SEO, og altså det er jo bare noget fucking rod at skulle have forskellige shops og drifte det. Men det var tanken til start, men det var at lave sådan en lille zoologisk have med forskellige niche internetforretninger. Men det er sgu bare nemmere og billigere at slå det under samme paraply. Ja, klart. Nu sidder vi jo herinde i centrum af Aalborg, og jeg har jo set de her videoer med stort lager. Hvordan gør I det i dag? For det er jo lidt sådan 2 måder at gøre det på. Enten så sidder man centraliseret, og så har man måske et kontor oven på lageret, eller vice versa. Så hvor er jeg lageret i dag, og hvordan fungerer det frem og tilbage? Jamen, vi kører ekstern lager. Og hvordan har det haft nogle trade-offs, eller har det været... Der er fordele og ulemper, tænker jeg, ved at have et eksternt lager. Vi har været ude og besøge en masse e-commerce, mens vi har været på Julians tur her. Der er mange, der har eget lager. Der er også nogen, der har eksternt lager. Og jeg ved, dem, der har eget lager, de bruger også meget tid på det. Jeg tænker jo også bruger meget tid på jeres eksterne lager. Men gør det noget, det der med, at man alle har en armslængde i forhold til, at man ikke har sit eget lager? Altså, vi ejer stadig selv vores lager. Klar, pladsen. Men det er ikke... altså, vi driver det som et selskab for sig. Okay. Så det er sikkert set deres eget selskab med eget lager adskilt i selskabet? Ja, så det er et lager, vi har lavet et logistikselskab, et lagerselskab, som vi kan også håndtere andre pakker, hvis det er. Okay. Interessant.
Jeg lå mærke til, at du i din e-mail-signatur har skrevet best regards på kinesisk. Ja. Det blev nødt til lige at gå ind i Google Translate for lige at se, var det rigtigt? Hvorhen det var rigtigt. Okay, fedt. Det så i hvert fald rigtigt ud. Det så fedt ud, ikke også? Ja, det så rigtig godt ud. Fordi jeg skriver ikke med særlig mange kinesere. Jeg føler, at jeg bliver nødt til at finde på et eller andet mere eksotisk i min. Ja. Men noget, jeg kommer til at tænke på, det er, nu har du været i gang i omkring 10 års penge, og i dag har I jo 25-30 produktkategorier. Altså produktionens, man kan sige, udvidelse, og det bliver mere komplekst, mere omfattende. Men når man starter ud, du kommer lidt ind på det, men har der været nogle lærepenge i forhold til dels, hvordan man får de gode aftaler, hvordan man kommunikerer med dem, og sådan, altså, jeg tænker bare, der er også mange benfejl, man kan begå, når man gør det første gang. Ja. Så er der nogen, du husker tilbage, hvor du tænker, puha, det vil man måske gøre anderledes i dag? Ja, der er mange ting. Altså, jeg har lavet så mange fejl. Altså, det er fuldstændig åndssvagt. Jeg har lavet mange dumme fejl. Jeg har betalt min sum til fodfejl. Ja. Du har aftjent værnepligten. Ja, det vil jeg mene. Og nu skal jeg fucking til at spænde hjelmen og tage mig sammen og lade være med. Og hvad kunne det være for noget? Altså, det kunne være... det er over hele paletten. Altså, når man starter en forretning fra et loftrum til at have en forretning, hvor vi er en del ansatte og har knap 5.000 kvadratmeter lager og kontorer og sælge i 10 lande og sælge på Amazon, starte egen produktion. Der er så vanvittigt mange fejl, man kan lave. Så jeg tror, jeg har lavet fejl i alle kategorier. Er der nogle vise ord, man kunne give med? Fordi lad os sige, at jeg skulle starte et brand i morgen, og sådan, nu vil jeg gerne starte en produktion. For det første vil jeg vil ikke vide, hvor jeg skulle starte henne, og jeg vil ikke vide, hvilke benfejl man vil begå, for jeg har ikke prøvet det før. Så hvis du skulle give et par med på vejen, sådan, hvad er det typiske, sådan, du tror, man kunne stå hovedet mod muren der? Jamen altså, jeg vil fejl hurtigt, det er så klichéagtigt, men fejl når det stadig er småt, men du må aldrig nogensinde få, nu er jeg jo vokset op i Jomfru Anegade, og man må jo aldrig nogensinde, du er fint nok, du får en på lampen, men du må aldrig nogensinde få så mange test, du kan rejse op i morgen. Nej. Så det er jo sådan den hårde fine balance. Det er fint nok, du laver fejl, du skal også bare lige passe på med, at du ikke laver store fejl, du knækker nakken. Ja, og det er der forskellige måder at gøre det på, men det som jeg har gjort, det er ligesom at samarbejde med nogen, der altid er bedre end mig selv til de forskellige ting. Og så på et tidspunkt kan du godt finde nogle samarbejdspartnere, hvor at da du startede, så var de bedre end dig, men så går der et par måneder eller et år, så er du måske bedre end dem, og så er det jo så der, man skal være god til at opsige samarbejdet og komme videre til next step. For jeg kan ikke lade være med, hver gang jeg hører sådan folk, der starter eller andet, så får de første batch hjem, og så alt er helt forkert, alt sidder helt, hvor det ikke skal, kvaliteten er ikke, som man har fået tilsendt før, ikke? Så kommer man ned og skal kommunikere videre, og sådan, jeg kunne bare forestille mig, at der er mange ting, men som du siger, man måske er det fejl hurtigt, og brænde nallerne, man gør det et mindre parti, og så komme videre til det næste, ikke? Og så er det jo andre fejl, der bliver lavet nu, end der var til at starte med. Altså, det er jo andre... Ja, de bliver bedre og bedre også jo. Ja, vi samler op de fabrikker. Nu var jeg ude at besøge vores fabrikker i sidste uge. Prøv lige at fortælle lidt om den tur. Hvad er det, du laver på sådan en... Det var Bangladesh. Ja, der er vi i Bangladesh, hvor vi også får lavet nogle produkter. Ja. Og det er jo et land, hvor det er 3 gange stort som Danmark, men der bor 125 millioner. Ja. Det er nogle af de bedste fabrikker i verden, ligger i Bangladesh. De er virkelig, virkelig gode til at lave tøj. Det er omkring 80% af deres eksport. Det skal I må I lige følge op, og så lige skrive, hvis jeg er fuldstændig forkert på den. Men eksporten fra Bangladesh er inden for garment-produktion. Okay. Men der er sådan at se fabrikkerne. Det er jo kæmpe fabrikker, hvor der er solceller på taget og stort rensningsanlæg og daycare til børnene. Wow. Så dem der arbejder på fabrikkerne, deres børn kan blive passet. Der er en læge, der er medical room på fabrikkerne også og så videre. Så det er jo ikke de historier I måske refererer til, hvor der er nogen der får deres første batch hjem, og så mangler skjorten et ærme for eksempel. Det er ikke de fabrikker, vi samarbejder med. Altså det er fabrikker, hvor Inditex Group, altså Zara og altså dem, der ejer Zara, Inditex, det er jo fabrikker, hvor de også får produceret på. Det er jo fabrikker, hvor H&M får produceret på. Og jeg ved godt, der har været en masse i medierne, hvor de får nogle hug, men hvis der er nogen, der har styr på produktionen, så er det altså de kvinder og mænd, der sidder der. Altså det er helt vanvittigt, så gode fabrikker, end de er, så godt styr, de har på produktionen også. Ja. Altså de kan også godt lave fejl, men så er det jo lidt mere, hvor at man der sker ikke så mange fejl med det, fordi det bliver tjekket så mange gange, så kan det være, hvis der er det bliver jo tjekket igennem også fejlen dernede, så er der en hel afdeling, som står og kigger, altså fysisk, for eksempel på vores t-shirt, står og kigger på dem skjorterne, står og klipper, hvis der er lige nogle snore, der går op, fordi det er jo lavet på en symaskine, går og tjekker det, og hvis der så er en fejl, for eksempel en knap, der mangler en knap, så bliver der sat et klistermærke på,
og så bruger den så til siden, og så bliver den knap eller fejl så udbedret, inden den sender retur. Sådan nogle forskellige ting. For eksempel på dem, der laver vores striktrøjer, pullovers, der er der en hel afdeling, som sidder og nu siger jeg, ødelægger gamle striktrøjer, men sidder og åbner garn igen og ruller det på ruller, så det gamle garn kan bruges igen, og sådan nogle ting. Der bliver lavet forskellige teste, et helt laboratorium, hvor de står og tjekker på evnen til, hvordan de... Strækningsevnen? Eller der er en hel afdeling med forskellige vaskemaskiner og tørretumbler, fordi i hver land, så har vi forskellige, nu er jeg ikke elektriker, min storebror er elektriker, så det gør han så gener nu, men der er et land, hvor der er forskellige der kan være forskellige standarder for, hvordan man vasker tøj. Det tester de. Sådan nogle ting. Vi er jo nået nu en størrelse, hvor det er dem, vi handler med. Og det er det niveau, I også bliver nødt til at involvere for at forstå, altså hvor grundigt at ens produkt bliver lavet et eller andet sted og testet for den sags skyld. Ikke? Jeg tænker også meget af det kommunikation, du lige har lagt, det er jo også noget, man bruger aktivt i ens markedsføring, ens produktbeskrivelser. Nej, det gør vi ikke, fordi for os der er det en selvfølge. Ja, det afspejler bare kvaliteten. Vi gør det, men det fylder ikke meget. Nej, og der er vi lidt, altså selvfølgelig skal der styr på det. Det er en selvfølge for os. Der er ikke nogen, der skal... selvfølgelig. Ja. Altså. Ja, helt klart. Jo, selvfølgelig skal jeg kunne vaske min t-shirt og ved den temperatur, jeg gør det i mit land. Lars Larsen, han sagde jo faktisk heller ikke sådan vildt meget om kvalitet. Det var ofte pris. Ja. Hvis man lige tænker tilbage til ham, lidt homage. Hvad med sådan noget som, altså lad os sige, man starter ud, er der sådan, de har nogle prislister med nogle forskellige ting, eller er det ind og forhandle og sådan? Vi kører metervarer på ruller. Det er jo store, ligesom hvis vi tager ud til Garant eller ud i Bauhaus køber gulvtæpper. Ja. Så det er jo sådan store ruller. Okay. Det kan også være metervarer, der bliver udviklet til vores produktioner. Og hvad køber I så? I køber det færdige produkt, eller køber I metervarerne og arbejdstiden? Eller? Ja, det er forskelligt, men det er jo lidt ligesom, hvis du skal bygge et hus, hvis du skal købe et hus, så er der et entreprenørfirma, der ligesom står for det overordnede byggeri, men det er ikke den, der laver køkkenet. Der går de ud til en underleverandør, der går de ud til en køkkenfabrik, så går de ud til, Frejlev Beton, eller hvad det hedder, der køber fliser til haven, og sådan nogle ting. Ja. Det er også sådan produktionen er. Sådan er det jo med alt produktion. Også hvis du skal lave cykler eller computer, det er jo ikke fordi Apple, nu sidder vi alle sammen med noget Apple næsten. Det er jo ikke fordi det bliver lavet på samme, så køber du komponenter af forskellige dele, og så er der en fabrik, der samler det. Sådan er det også. Du går til dem, der er de bedste i verden til at lave lige præcis den del, du skal bruge et eller andet sted, ikke? Vores vævede labels bliver lavet et sted, så bliver de ja. Giver rigtig god mening. Og hvordan, altså det at du kommer derned og sådan noget, er det også med til at forbedre den relation, du har med fabrikken? Selvfølgelig. Ja. Hvordan tænker du om den? Jeg tænker, I har en fabrik sådan primært, det vil også, nu har vi bare set under corona, hvordan alting bliver lukket ned og sådan noget, også spændende at høre, hvordan I har taklet alt det, men hvordan ser du den risiko, der også ligger i at have alt liggende i en fabrik i et land? Jamen det har vi heller ikke. Selvfølgelig ikke. Altså vi har ikke vores æg i en kurv. Så har vi for eksempel, vi får lavet en masse jeans i Tyrkiet. De er ret gode på denim. Så får vi også lavet noget, vi er ved at få produceret nogle sko også, det er så i Kina. Vi har fået lavet nogle t-shirts, bomuld t-shirts og skjorter i Portugal. Vi har vi har også fået lavet noget i Indien, vi har også fået lavet det er jo godt ind. Ja, og så er det hver land kan jo noget. Det kan noget specielt, præcis. Hvor at Bangladesh, de er ret gode på store kvantiteter, og så er det bomuld og så videre. Så snart du skal over og have lavet sko og så videre, så skal du til Kina. Denim jeans, alt denim, der er de dygtige til det i Tyrkiet. Også til lave kvantiteter, det er inden for Europa. Så der kan du få det hjem forholdsvis hurtigt og til en fornuftig pris. Der er nogle standarder, man bevæger sig indenfor, ikke? Jamen standarderne på fabrikkerne, de store fabrikker, de er egentlig ens. Altså det er sådan samme standarder, de følger. Okay. Og der er jo nogle forskellige certifikater og så videre, men fabrikkerne ligesom skal leve op til på sådan en international plan. Ja. Nu snakker vi jo meget internationalt, og jeg ved ikke, om det måske ikke er meningen, man snakker lidt om det her. Altså, I startede jo dansk t-shoppen, men jeg synes faktisk, navnet fungerer fint på de øvrige sprog også. I har jo domæner, I har jo Instagram-profiler på de andre. Kan du ikke sådan snakke lidt om, først og fremmest, hvornår introducerede I et nyt marked, og hvordan har I ligesom gjort i forhold til at brede det endnu længere ud, og hvor stort et fokus er det i virkeligheden? Ja, jamen jeg tror altid, jeg har lidt af en eller anden form for storhedsvanvid. Så vi har været aktive. Vi har haft et svensk domæne, et tysk domæne, et fransk domæne, et spansk domæne i mange år. Ja. Men det er først inden for de sidste par år, der sådan vi ligesom sådan har bygget strukturen ordentligt op. Tidligere der troede vi jo, at vi skulle have en country manager i hver land, som skulle drive det land. Og det vi så fandt ud af, det var jo personen, vi egentlig søger, skulle
skal kunne være skarp til e-mail marketing, skal være skarp til paid, skal være skarp til at lave en side, skal også besvare kundeservice. Og når alt kom til alt, så det vi søgte, det var bare en person, der kunne lande et sprog. Så der har vi ligesom valgt at lave en løsning, der er lidt mere agil, og nu er alt det her med AI og så videre, det har jo virkelig sat skub i det. Men det lader som om, der er mange, når man hører folk ude på, hvad du kaldte det tidligere, når man lige rører på... slå på vandrørene. Og slå på vandrørene der. Det er jo der netop mange, som siger, nu skal vi ud, og nu skal vi i Sverige, Norge og så videre. Så skal vi have en country manager. Og det er jo netop, som du siger, det er jo 12 forskellige kasketter, ikke? Det er altså bare ikke alle, der kan løfte den opgave. Nej, når alt kommer til alt, så er det jo bare sproget, de skal... Det er nemlig bare sproget. Ja. Og der har jo valgt, som du siger, en lidt mere agil setup, og det virker som også, som om der er mange, der begynder at gøre det. Ja. Men nu siger du også automations og AI og sådan nogle ting. Kan vi få et par eksempler på sådan helt lavpraksis? Hvad bruger man det til i t-shoppen, og hvordan har det ligesom effektiviseret den proces? En af de for eksempel ting, vi virkelig har automatiseret, det er vores produktoprettelse. Når vi er i så mange lande, nu kører vi kører på Shopify, og den måde, vores Shopify backend er struktureret på, det er, at vi har delt det op i valutaer. Så vi kører Shopify Markets på Euroland, så alle Euroland, de har samme backend. Den svenske krone har en backend, den danske krone har en backend, norsk krone, så vi er delt op på valuta. Ja. Så kommer der en vare ind på lageret. Varemodtagelsen har en Monday-formular, hvor de udfylder nogle punkter. Indsender det den formular, ryger over i Monday. Så i Monday, der kan vi så uploade billeder til produktet. Og så kan vi trykke, i Monday kan vi trykke opret produkt. Så opretter produktet i alle landene, hvor den genererer en AI-genereret produkttekst, genererer SEO-titles, genererer SEO descriptions, og så er der lige et human check, hvor vi lige skal ind og kigge bare lige verificere det ser ordentligt ud. Og så trykker vi bare, så kan vi så ændre statusen fra draft til active i Shopify, og så er produktet egentlig aktivt. Så det er en proces, hvor vi tidligere har hvor der sad en fuldtid bare oprettet produkter. Så har vi noget, hvor vi har lavet vi har en leverandørliste. Jeg kan jo godt lide, jeg driver jo lidt det her som sådan en købmandsforretning, og kan også godt lide at handle og lave den der en god handel, når alle kan tjene penge, og synes det er en god handel. Der har vi også lavet et system, hvor vi ligesom går ud, så har vi har en leverandørliste på forskellige ting. Vi gør det jo ikke på vores produkter, men hobbyknive, forsendelsesposer, tape, kuglepen, alt det der. Og det her, det er bare egen interesse. Det er ligesom, når jeg har nogle kammerater, der godt kan lide at spille fodbold, så er det sådan noget her, jeg sidder og hygger mig med om aftenen, for jeg synes, det er sjovt. Der har vi lavet en automation, hvor vi ligesom har lavet en leverandørliste. Så kan jeg gå ind og sige, okay, nu skal jeg købe, nu skal vi have nogle sodavand eller nogle dåser. Så opretter vi den ind i Monday. Så trykker vi indhent tilbud. Så genererer den selv en mail og sender ud til de personer, vi har i vores leverandørnetværk, som sælger sodavand. Og så svarer de tilbage med en pris. Så kan AI så sige, okay, men her er det bedste tilbud. Ja, sygt nok. Okay, vildt. Det er next level, og jeg tror, der er mange, særligt med Monday, som tænker, om det er jo bare et task management eller project management tool, men det kan jo faktisk sindssygt meget, hvis man netop, og jeg ved også, I har lavet et ret custom setup, og det ved også Peter kører med, tror jeg. Ja, altså vi har Monday sådan til at styre, hvad skal man sige, hvor vores medarbejdere sidder og arbejder i, og så er det bygget op via make.com. Yes. Vi har også brugt, jeg har Jesper med i min bestyrelse, som er en kæmpe nørd inden for det, og det er ham, der har inspireret og ligesom fortalt mig her, og det er også ham, der siger, nogle gange kan man også godt sidde og bruge 10 timer eller en uge på at optimere noget, der sparer dig for 1 minut om ugen. Men det er jo den der, det er faktisk det, jeg glæder mig til. Det er det, jeg glæder mig til. Ja. Det er jo ikke min kæreste sidder og ser med her, men det når jeg står op om morgenen, så glæder jeg mig til om aftenen, hvor jeg skal hjem og sidde og finde på det her. Okay, det er fandme sejt. Ja. Er det også det, du glæder dig til, Nico, når du står op om morgenen? Det skal jeg sgu ikke kunne sige. Vi bruger faktisk ikke så meget AI. Vi er jo faktisk en tech-virksomhed, så vi burde faktisk lære lidt af den. Men du har den der rigtig gode princip med, at der er nogle opgaver, der er til hverdagen, og så er der sådan en hygge søndagsaftenopgave. Sådan, hvis man lige har en eller anden præsentation, man godt kunne tænke sig at nørkle lidt med, ved du hvad, den tager jeg i aften, eller den tager jeg i weekenden. Hvor det er sådan alt urgent, det er hverdagstimerne, og alt sådan hyggevigtige opgaver. Ja, senere på helt sikkert. Ja. Noget vi også bruger AI til, det er, at vi for eksempel, nu skal I lige holde ved bordkanten, fordi vi sælger flere t-shirts, end vi køber.
Ja, der kan AI noget der er lidt ud over vores fattige. Altså, du har allerede tabt mig. Så. Vi har jo selvfølgelig nogle, når du, ligesom alle andre forretninger, så har vi altså returordre, folk der sender retur og bytter osv. Så det vil sige, vi sidder jo og regner på, hvor mange gange skal vi sælge den her et stykke t-shirt. Så lad os sige, tallene med regne med, hvis vi køber 100 t-shirts, så kan det være, når året er gået, så har vi solgt 130 t-shirts, fordi 30 af dem er kommet retur. Det skal vi jo sidde og forecaste, og det hjælper AI også med. Sygt nok. Hvor mange t-shirts, når I får en t-shirt? Det var fedt, jeg lige kunne sige. Og det irriterer mig faktisk lidt, at du ikke fucking lige aftalt, vi skal snakke om det her. Det skal jeg lige, kan vi lige. Den er interessant. Men det er sådan nogle ting, vi sidder med, og det er sådan nogle, hvad skal man sige, det er jo egentlig en logisk tanke, det er en fornuftig tanke, hvor man tidligere så skulle bruge mange timer på, man havde sine dygtige Excel-hej til at sidde og regne på det. Nu kan AI komme med et estimat på det, sådan en hurtig fornemmelse, okay, er det her noget, vi skal kigge ind i? Det bruger jeg personligt selv AI rigtig, rigtig meget til. Noget andet, vi bruger AI til, det er, når vi åbner op i et nyt land, men så kan vi gå ind på, hvis vi finder en konkurrent i udlandet, så kan vi gå ind og tage alle deres anmeldelser på Trustpilot. Og så kan vi uploade til AI, så kan vi sige, hej, hvad er kunderne mest glade for hos den her forretning? Hvad er kunderne mest trætte af? Vi kan også gå ind og så tage alle Facebook-kommentarerne fra deres annoncer. Og så kan vi sige, hej, jeg skal lave en annonce med min hvide t-shirt. De skal skrive i samme tone of voice, som de her kunder har skrevet i. Så kan vi begynde at lave annoncer i samme tone of voice, som de kunder, vi gerne vil ramme. Det er jo sådan noget. Om det lyder mere smart end det er i virkeligheden, det aner jeg ikke, men vi gør det. Det giver sindssygt god mening. Og særligt når det er på andre sprog, ikke? Fordi så er der meget med, en ting er, hvilke ord man bruger, men det er også en toneleje, det er, hvordan man lige knørkler sådan en sætning sammen, ikke? Så det er jo sentimenterne allerede, ikke nærmest, ikke? Ja. Ja, spændende. Men det er sådan noget, hvor... Men vi sidder lidt og leger med det, noget kan bruges, og andet kan ikke bruges, men det er sjovt. Ja. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, hvor mange markeder er I? Hvad er de største, og hvad er de mindste, der hvor I bevæger lige nu? Jamen, vi er i 10 markeder. Så har vi delt op i vores hovedmarked, vækstmarked, og så det, vi kalder for fostermarked. Det er markeder, vi lige er i. Så er vi på Amazon. Sælger også en del på Amazon selvfølgelig i Europa, og også i UK og i USA. Og så er vi på cirka 15 eller 18 forskellige markedspladser. Okay. Som kan være... Eller Amazon, sådan en markedsplads. Det kan være... Bol.com, hvad hedder de, Secret Sales. Er det en stor kanal for jer? Altså foruden Amazon måske? Alle de her lidt mindre kendte i gårsøjne? Det bliver en stor kanal for os. Men der er jo også fordele og ulemper ved det, man skal huske på. Det er jo en god måde at få sit brand ud at leve på. Men du kan ikke kommunikere med kunden. Nej. Altså, du er ikke bedre end den sidste ordre, der var. Det er sådan en armslængde-princip. Du har ikke lov til at snakke direkte med kunden. Præcis. Du har ikke relationen, ne? Nej. Noget, jeg rigtig godt kunne tænke mig at høre mere om, fordi du nævnte tidligere selv, Jysk som eksempel, Lars Larsen. Altså, vi ser dig jo lidt som den moderne Lars Larsen her, og jeg tænker måske, at jeg ved ikke, om der er nogle bevidste tanker omkring det. Nej, de har jo faktisk skrevet digital købmandskab fra øverste hylde. Okay, det er vores beskrivelse af dig. Okay, det er vi er. Hermed videregivet. Ja. Hvad er din kommentar til det? Jamen altså, det er jo store ord, men jeg synes ikke, den er berettiget. Nej, okay. Hvordan har det været? Altså, fordi nu har vi jo, jeg har ikke fulgt med helt fra starten af, jeg har fulgt med fra 2018, ikke? Og man kan sige, det har jo været lidt samme med strategi, lyder det i hvert fald til udefra, og sådan igennem rejsen, men da du startede ud, var det så netop den, nu kalder du den Lars Larsen, eller det ved jeg ikke, om du gjorde? Ja, det gør jeg. Nej, altså jeg tror ikke, at det har det ikke været. Men det virker, det har været meget naturligt for dig at ligesom gribe den der, og sådan meget sådan founder-led, og sådan stå i fronten, og ja. Altså når du starter en forretning, så og du ligesom har startet det for dine konfirmationspenge, så det du har mest af, det er tid, og det du har mindst af, det er penge. Og så du har ikke råd til at finde modeller, du har ikke råd til at ansætte en, der kan stå og gøre det. Du er fucking nødt til selv at gøre det, og det er lidt den der, det er den, vi har kørt. Nu hyrer vi jo professionelle modeller, vi laver også større samarbejder med ansigter, folk har set før. Men så det er egentlig det, der har været tanken, det var, at vi ikke havde råd, jeg ikke havde råd. Jeg havde kun råd til mig selv, og det var fordi, jeg skulle have 0 kroner i timen. Nej. Men at ud og hyre dyre modeller og alt det der, det kunne man ligesom... om ikke andet vente med, indtil man ligesom er etableret sig lidt mere, ikke? Ja. Så der har ikke været, så jeg kunne sagtens sidde og finde på et andet forkromet strategi, at jeg har lavet en SWOT-analyse, dengang jeg startede. Jeg anede ikke, hvad det betød. Nej. Jeg skal lige sige, vi har heller ikke lavet en SWOT-analyse, tror jeg. Nej. Men det virker bare pisse godt, og det bliver meget personligt, og lige pludselig, altså,
man handler jo med mennesker et eller andet sted, selvom man køber t-shirts til 300 kroner, jamen så er det jo mennesker, man sidder og handler med. Det er jo et sats, man tager. Man kan ikke, der er jo også nogen, der sidder og tænker, hold kæft, en bondeknold, mand. Altså, jeg skal da ikke købe noget. Hvad fanden snakker han om? Altså, hvad fanden tror han er? Men det tænker man måske, det var nogen, der tænkte om Lars Larsen sikkert, ikke? Altså sådan, han kiggede på uge på skærmen og sagde... Goddag, jeg hedder Lars Larsen, jeg har just sengetøjslærer. Jeg vil give dig det var sikkert også nogen, der var ved at blive træt af til sidst. Ja, jeg tror også, det var en anden tid. Jysk, de har jo lagt, hvad skal man sige, den stil inden, altså det er jo nærmest blevet en gren inden for marketing, den der personlighedsrelations ting der, som man prøver, altså, men vi tænker ikke over det som sådan. Altså det er egentlig, det er bare fordi når vi sælger det så billigt, så nogle gange så er vi nødt til lige at spare lidt penge på modeller. Men du gør det, sorry, en sidste opfølgning. Du gør det jo den dag i dag også. Du står på forsiden af jeres hjemmeside, hvor ikke hjemmeside. Nej, jo, men er der ikke nogen, hvor du forklarer her vores lager og den slags? Det er ude på sociale medier. Okay, på sociale medier. Ja. Og du har jo også introduceret løbende andre profiler, selvfølgelig modeller, men også nogle som Jonsen. Ham glemmer jeg jo aldrig. Jeg tror, jeg har købt nogle t-shirts på vegne af ham, det er helt sikkert. Jeg føler, at jeg har en dansk kulturskat, noget skønt at se på og fed at høre på. Så du har også ligesom prøvet at introducere nogle andre. Ja. Men det er jo en del af, altså vi tror jo på, at alle kan se godt ud i et produkt fra t-shoppen, og det lyder så klichéagtigt, men det vi mener med det er, at vores produkter er så kommercielle. Hvis du tager en Nike t-shirt på dem, så er du sporty, ligegyldigt hvordan fanden du vender og drejer den kasket, du er på hovedet også. Hvor hvis jeg tager en t-shirt på dem, så kan den have et udtryk. Hvis du tager den på, så kan den have et andet. Hvis Jonsen tager den på, så kan den have et tredje. Så kunsten for os, det er både vores største styrke, men det er også vores største, hvad skal man sige, udfordring. Ja. Fordi så vi har ligesom prøvet på at lave en forholdsvis kommerciel hjemmeside, men som stadig har en snart af attityder og en brand vibe, vi gerne vil have. Og så ude på sociale medier og de forskellige kanaler, der bruger vi ligesom Jonsen til at ramme et segment. Når det segment, når det segment de lander på siden, så skal de have lyst til at købe det. Så har vi et andet segment, hvor der står en ung gut i en oversized t-shirt og et par baggy jeans. Når de lander, så skal de også have lov til at købe det. Og vi ved godt, at nu har vi så lige, altså det kan godt, det er fint nok vi bare er, nu siger jeg bare, det er fint nok vi bare er reolen, der står hjemme i stuen for Jysk Sengetøjslærer. Hvis du skal have pH-lampen, så skal du ned i Brødrene Sørensen, det hedder det her i Aalborg, eller et andet sted og købe den. Altså det er fint nok, at hvis vi bare kan være t-shirten, så er det fint nok, du køber dine bukser hos whatever et eller andet sted, eller hvis du køber dine bukser, så er det fint nok, du køber din skjort hos et dyrt mærke. Det er jo det smukke ved basic wear et eller andet sted. Det der med, at det er neutralt, så det kan matche med alt. Og det kan også gå til alle personer til en eller anden vis grænse. Ikke? Det er jo meget smukt i sig selv. Ja, så skal man så finde ud af, hvorfor skal de så købe det tøj hos dig, hvis det ikke er for et navn? Ja, for det må også være en udfordring. Det er, at det er nemt at replikere, det er nemt, og der kommer nok det blodrødt ocean et eller andet sted. Der er mange om budet, ikke? Ja. Så hvordan skiller man sig så rent faktisk ud over bare pris? Jamen jeg tror, altså det er jo ikke, at man kan hurtigt blive misforstået, når man sidder og skal ævle, og bestemme, når man skal sidde og ævle om en selv og ens egen forretning. Men der er ikke nogen, jeg er ikke bange for at blive kopieret, fordi så finder vi på noget nyt i morgen. Ja. Og det er den der, altså vi for helvede, vi sælger sort bukser og hvide t-shirts. Folk kan bare komme ind. Ja. Altså det der gør os unik, det er ikke vores produkter. Det har vi aldrig nogensinde sagt. Vi producerer gode produkter, som er det folk de vil have. Og så er det måden vi tænker e-commerce på. Det er folk vi tænker forretning på. Det er måden vi tænker marketing på. Ja. Det er det der er vores egentlige produkt. Og de produkter der er dyrest du har ude du skal ligge på det er dem der står på. Så vi skal også ligesom finde ud af hvordan kan man hvordan driver du e-com. Ja. Så vi skal jo så hele tiden have fokus på at flytte vores størrelser. Altså hvis du går ind og lægger en størrelse ekstra small i kurv, så har vi nogle produkter der kun er tilbage i ekstra small, som vi gerne vil have med. Ja. Så får du mulighed for at købe dem med. Yes. I vores kurv for eksempel, der kan du bytte 10 pakker sokker for gratis fragt. Ja, okay. Så det er sådan nogle ting vi ligesom har bygget op omkring vores hjemmeside. Det bliver også forholdsvis kompleks på et tidspunkt, hvor der kan ske fejl, og alt er bygget op på metafelter og kald i Shopify. Så det er jo også en hårfin balance, hvornår skal lejen stoppe, hvornår begynder det, hvornår
Det skal ikke være, så man lige pludselig har et helt team kun til at sidde og finde på boks og løse dem. Men lige det der, det er jo et super eksempel på godt købmandskab, synes jeg. Altså, det er jo også der, hvor man tager e-commerce, det man vil gøre måske i en fysisk butik, og lægger det online et eller andet sted. Præcis, både opsalg, krydssalg. Ja, og komme af med gamle varer, ikke? Yes. Ja. Og det kan vi gøre, fordi vi går, altså vi har ikke, altså når du handler hos T-Shirt, så gør du en god handel. Ja. Altså vi har ikke, vi har ikke altså vi behøver, altså vores brand, det er den gode handel, hvor der måske er andre, der sælger tøj, hvor at de har lidt svært ved at gå på kompromis med en god pris, fordi så vil det påvirke det image, de ligesom er skabt. Ja. Apropos gode priser og handler, nu er det jo sådan, man kan sige helårssæson for jer, fordi I har jo produkter til hele året, men sådan de her større nedslagspunkter, når det kommer til, det kunne være, altså I har lige holdt et power sale i maj, så jeg, det kunne være Black Friday, altså sådan, hvor meget fylder de for jer, og sådan, hvilke lærepenge har du måske gjort der? Der er mange, der måske skal til at prøve deres første Black Friday om et par måneder. Så sådan, hvad skal man være ops på? Jamen altså, det er jo også, altså det er jo det er også en god sæson for os, men det er ikke sådan, altså, jeg tror folk, for eksempel da der var corona, når der er gode tilbud, så er det ikke også folk, de handler hos. Så køber de måske de bukser, som kostede 1.000 kroner, som så koster 600 kroner nu. Så der tøffer vi sådan forholdsvis stille og roligt igennem. Ja. Okay. Ja. Hvordan i forhold til, nu tænker jeg, det er meget interessant at snakke lidt om fremtiden, sådan, hvordan ser du din rolle udvikle sig over de næste par år? Sådan, nu laver du det, du gør i dag. Hvor anderledes er det i forhold til det, du gjorde for 10 år siden, og hvad tænker du, der kommer til at ske over de næste par år? Jamen altså på et eller andet tidspunkt, så skal vi jo også begynde at have nogle, altså når vi skal til at bygge en organisation op, og have nogle, ikke en stor organisation, men når vi skal begynde, så skal jeg ligesom væk derfra. Fra, hvad skal man sige, den daglige ledelse af det, og så være mere på den, altså jeg er iværksætter, jeg er ikke en, der skal drifte. Nej, det er jeg ikke, og man skal, det går vi også meget op i, det skal være det rigtige hold, selvfølgelig på de faglige kompetencer, men vi skal også kunne lide hinanden, og det betyder noget, altså folk må også godt arbejde hjemme her, men det skal være så, der skal være så god energi, og det skal være så fedt at komme på kontoret, at man har ikke lyst til at arbejde hjemme. Men man skal have fleksibilitet, og det er jo det kan vi godt finde ud af nu, men når det så skal begynde jeg frygter det. Vi havde også for et par år, så fik jeg mit eget kontor i hjørnet, hvor jeg kunne lukke en døgn. Det var da forfærdeligt. Det var da det værste nogensinde. Altså om jeg mødte klokken 8 eller kom klokken 10, der var ikke nogen, der fucking opdagede det. Nej. Altså det var da det var så og jeg tror det er faktisk noget, jeg har lært. Det er, at man nogle gange, når du driver en forretning, så prøver du at lave en forretning, som du tror, andre ser som en forretning. Ja. Fuck det der, jeg vil fucking skide på, om der... Jeg havde en kollega, nu bandede jeg meget der, men jeg havde en kollega, som sad i en netværksgruppe. Ja. Så skulle han fortælle om vores målsætning, og jeg synes, det var så grineren. Og så havde han så fortalt om det her, de målsætninger her, vi havde. Og så var der sikkert en meget, meget klog og fornuftig mand, som sagde til ham, det eneste jeg tænker, når du siger det, det er der ikke en voksen til stede? Og han blev pisset af det dengang, og det kan jeg godt forstå, at han blev pisset af det. Men jeg var sådan, hvorfor fanden sagde du ikke til ham? Nej, det er der ikke. Og hvis der kommer en voksen op ad trappen, så sparker vi ham ned igen. Ja. Og det selv. Og... Altså, det selvfølgelig skal vi ikke, det skal ikke være en børnehave, det er ikke det, jeg siger. Men vi kan bare ikke ændre på hvem vi er, og så er det bedre, at vi finder nogen, der kan lide det og synes, det er fedt, i stedet for at finde en, der hellere vil, og det er der ikke noget vejen med, hellere vil have en anden tilgang til tingene. Så det er vi blevet meget tro mod, og går vi meget op i. Og vi er stadig i en størrelse nu, hvor at vi kan drive forretningen på den der energi der. Ja. Men jeg er jo selvfølgelig også med på, at man på et tidspunkt skal man nok også blive lidt voksen og måske lave en rigtig forretning. Og så må vi jo se, om vi kan finde en, der kan finde ud af det. Finde en voksen. Ja, så må vi finde en voksen. Og så foruden din rolle, og måske virksomheden, nu kom du lidt ind på det, men sådan, er der ellers noget sådan i støbeskeen? Det kan være nye markeder og helt nye produktkategorier. Er der ellers noget, man skal holde op med? Ja, jamen, vi er ved at lave en t-shirt, hvor du kun tager kraven på, og så folder den selv ud. Ret sygt, ja. Spændende. Ja. Hvornår lander den? Jeg tager pis på jer. Godt nok, jeg skulle til at sige, ellers er jeg godt nok. Jeg skal du med på den derovre. Vi sælger basistøj og i god kvalitet, og det er det, vi skal fokus på. Og så har vi selvfølgelig fokus på at gøre det på den fornuftige, altså den bedste måde.
Og det er den måde, hvor vi altså for det første automatiserer en masse af vores interne processer. Der er ikke nogen, der skal lave samme ting mere end 3 gange i løbet af vores forretning. Det er det, vi har fokus på. Altså vi har fokus på at gøre det, vi gør, og så blive bedre til det. Et par afsluttende ord måske til unge talenter derude, der gerne vil være der, hvor du er i dag, om 10 år. Tag en uddannelse. Lad være med at starte en egen forretning og høre efter, hvad din mor og far siger. Sådan. Fedt. Vi er ikke gode for de voksne før. Så bliver de jo sammen nogle som ham der. Nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, selvfølgelig skal man finde ud af, altså tro på dig selv, men også vide, du skal holde din kæft, og du ikke er den bedste til alt. Sug til dig. Ja, og den værste følelse, du er i kroppen, det er den følelse, du har, når du tror, du har regnet noget. Ja. Der skal du passe på. Ja. Og ellers så bare fucking arbejde. Giv gas. Ja. Sådan. Ja. Og lidt nordjysk beskedenhed. Det kan også noget. Det ved jeg ikke. Det var så nok lidt tilbage til med at være. Så det er jo ikke fordi jeg sidder og det er ikke fordi jeg sidder og snakker med jer og tænker nu skal jeg være ydmyg og altså jeg ved godt vi kan finde ud af nogle ting, og jeg ved også godt der er nogle ting vi ikke kan finde ud af, men der er jo ikke for helvede grund til at det interesserer mig. Jeg synes bare det er mega fedt og frisk det der med at det behøver sgu ikke være så stort og forkromet. Det behøver ikke være så komplekst. Det skulle lige til højre benet og at tage det stille og roligt, tage det i etaper og lidt sund fornuft. Så kommer man sgu langt med det. Ja. Det er så det skal ikke tolkes som sådan noget, jeg sidder og du ved dem der så når man hører sådan en fodboldspiller der lige har vundet VM, og så står han der, det var en fin nok kamp og sådan der. Altså det er heller ikke den der vi kører. Men det er sådan vi er, og det er sådan jeg er, og det er sådan det er. Ja. Og det er sådan det bliver også nogle år de næste år formentlig. Ja. Og så skal vi bare lave en fed forretning som kunderne elsker, og det lader de i hvert fald til at gøre på jeres Trustpilot. Dem har vi været inde og stalk rigtig nært. Fedt. Så vi arbejder også hårdt for det, men der er lang vej stadigvæk. Ja. Lad det være de vise ord og slutte af på. Tak fordi vi måtte kigge forbi. Selvfølgelig. Jamen, god tur hjem til København. Tak til Sjælland. Tak. Ja. Tusind tak fordi du lyttede med til denne episode af Let's Be Frank. Der kommer nye episoder hver eneste uge, så hvis du ikke går glip af næste episode, så hop ind på YouTube, Spotify og subscribe. Og hvis du er nysgerrig på Franklin, hvor Nico og jeg vi kommer fra, så går du op ind på highfranklin.com for at læse mere. Vi ses i næste episode af Let's Be Frank.